Jeg var 14 år første gang. Fritidsklubben, jeg gik i 3 gange om ugen, holdt hver fredag aften et diskotek. Det var første aften, jeg nogensinde skulle med, sammen med min veninde. Vores forældre havde ingen idé om, hvad vi lavede, og de stolede jo på os. Jeg var 14 og dum. Alle andre kunne lide det, så selvfølgelig kunne vi også. De fortalte os, det jo bare var et ekstra pift oven i alkoholen. Og jeg var kun 15 og endnu dummere. Kun 2 måneder før var vi begyndt. Jeg kan stadig huske følelsen af rusen, og hver gang jeg var clean igen, følte jeg mig tvunget til at genoptage succesen. Jeg var 14 år og pissebange. De andre piger sad hen i sofaen og vinkede os over. Totalt wasted. Vi gik med langsomme skridt derover. Jeg var 14 og fredag aften var i starten stedet, men efter et par besøg var det ikke kun der, hvor stedet fandt sted. Jeg var 14, og hver fredag følte jeg mig speciel, for jeg var en af dem. Jeg var stadig 14 og utrolig langt ude. Skolen havde jeg droppet for længst. Mit helbred var længere væk end himlen. Nærmere var himlen det næste stoppested. Jeg var 16, da jeg fik titlen narkoluder. Hver aften, når vejene var øde, blev jeg samlet op. Lad os glemme, at det gør lidt ondt. Du giver mig lyst til at gøre noget dumt, uden helt at vide, hvad det betyder. Og jeg kan se, at du er professionel livsnyder. Grim tankegang, glamourøs. Jeg blev 15, og det blev værre. Ude af stand til at kontrollere noget, var jeg endt som en dukke i et dukketeater. Jeg manglede bare snorene, så jeg ikke behøvede at bruge kræfter på at holde mig selv oppe. Jeg var 15, og det eneste jeg levede for, var stoffer. Jeg var 16, da hun døde. Og da hun døde, døde en del af mig. Jeg var 14. Jeg var 15, og jeg var 16, da vi fandt ud af, at vejen frem i livet ikke skal standses af sidegaderne.